Forholdene på Erhvervsakademiet har været rigtig gode. Der er gode lokaler og gode rum, som vi kan bruge, når vi sidder og arbejder i grupper. Hvad mere man kan sige om studiemiljøet er måske, at det, der kunne trænge til at blive piftet lidt op, var det liv uden for studierne. Men det ved jeg, der arbejdes på i øjeblikket, så det håber vi, der bliver bedre. Studiemiljøet her på Sønderhøj 30, det er rigtig godt. Det er meget livligt, kan man sagtens sige. Vi har en bar, som hedder Basement, som har åbent flere gange om ugen, og som bliver brugt meget flittigt af folk. I hvert fald folk i min klasse er meget opsat på, at man skal have et socialt sammenhold i klassen. Folk har været på skiferie, som er blevet arrangeret uden for skolen, og mange mødes flere gange om ugen, og det er bare super godt. Her på skolen, der har vi vores basement, som er vores fredagscafé, hvor der også bliver lavet andre arrangementer. Og så har vi blandt andet også vores kantine, hvor de laver god mad til rimelige priser. Og så har vi nogle dejlige store åbne lokaler med masser af lys, og det gør, at man føler sig som et stort klasseværelse på gangen. Og det giver bare en rigtig god følelse.